Hej og velkommen i Mobil MD80's cockpit. Du kender det godt. Du har lige drømt om, at du skulle ud og have en flyvetur, og så råber konen: vi kører om 20 minutter. Og så siger du: pokkers. Og ikke nok med det, så siger hun, at vi skal ud og besøge svigermor, eller vi skal ud og handle, eller sådan et eller andet. Pokkers også. Er så dagen sådan set ved at være ødelagt. Men tror ikke, vi kan nå det. Lad os prøve det. Gentlemen, welcome aboard Diamond Air Express. Jeg har hørt utrolig mange sige, at de skal bruge lang tid på at starte MD-80'eren op. Men vi har 20 minutter til at fuldføre en flyvning, så lad os prøve at gå i gang, så følg godt med her. Det første, vi sætter på, det er selvfølgelig vores batterispænding. Og det første, vi skal starte op, det er buen. Så startpump i on, som der kører på batteri. Og starter i på buen, den skal i on. Og tænder jeg lige en tryk luft herover for at være sikker på, at jeg kan mærke, når der kommer luft. Og så sætter jeg lige APU luft til. Så sætter jeg yaw damperen on, anti-skid on. Jeg vil lige lave en retur til test, så vi er sikre på, at den bliver hængende. Og så siger vi så windshield, anti-ice windshield, fork. Vi siger pitot heat on. Vi siger seatbelt slides on. No smoking on. Og vores emergency light armed. Vi siger ignition i ground. Vi siger fuel pump i on. Og så kan vi sætte vores fire pumper i on. Så kan vi slukke vores fuel pump. Og den der venter vi på, at vi skal have åbent vores ventiler på vores bleeder. Vi kan trimme flyet nu. Vi har AC på, så vi trimmer den til, som den skal være her nu. Det er et trim på 8. Sådan der, hvis vi kan, nu har jeg så skruet op for, hvad skulle vi have skruet op for dem, og vi kan sige take off herovre på den der. Ja, vi har tændt lyset der, vi har tændt vores landingslys også, vi venter kun på vores bli der, nu har vi lige den der. Så kom der luft på, så slukker jeg den der. Sådan. Så har vi ignition, den går ud fra, den er i on, så vi burde egentlig kunne starte motor op nu. Sådan, den lille der var lige en switch, der drillede der. Vi har 20% omdrejninger på N2, vi har N1 på 5%, vi har olietryk på, vi har tryk på hydraulik, vi kan sætte vores brændstofventil i on, vi har fuel flow. Vi har temperatur under 390 cirka. Ja, og vi har generatoren inde, så kan vi tænde den anden motor. Mens den spoler op, kan vi lige sætte flaps 15. Den har omdrejninger. Vi har olietryk. Vi har hydrauliktryk. Vi har N1 omdrejninger også. Vi har 20%. Vi kan sætte ventilen ind. Fuel valve. Vi har fuel flow, vi har temperatur. Og den falder i temperaturen. Vi kan slippe startswitchen, så er vi klar. Vi skal have vores aircondition tændt. Sådan der. Hvad kan vi slukke? Vi kan slukke APU'en. Sådan, og vi kan slukke den herop. Sådan, og vi er sådan set klar. Vi har sat flat 15, vi har trimmet den. Og så kan vi lige sætte os til rette. Vi siger det. Take off, og så siger vi lige 1,3 på vores vores EPR. Ah, det er okay, det var lige i overkanten, ikke det går. Så lige have den til at passe lidt bedre. Sådan der. Auto throttle on. Og take off. Og så er vi i stedet, vi mangler lige at se os. Antiskid, det var ikke blevet en risat oven, den kom der. Det er meget
brugbare panel, den ser jo så normalvis her, og vores annunciator-panel. Der kan vi se, om den mangler et eller andet. Når den er slukket, så er vi sådan set rimelig klar. Vi har 100 knots. V1. Rotate. Ja, så kan vi sætte en højde. Hvilken højde vil vi bruge til noget? Poster klanggear op. Nu er vi begyndt at dreje. Sætter bare til en flight level 120. Så siger vores hastighed, vi kan godt tage flaps af. Slats af os. Så må vi lige flyve lidt lige ud. Trottelen af i en lille smule af gassen, for ellers så render den fra os. Trykker næsen en lille smule ned af. Så drejer vi stik vest. 270 grader. Ah, nu har vi jo travlt. Sådan. Autopiloten på. Altitude hold. Sådan der. Ja, det er godt her også på. Så kan vi lige nå at skifte tøj også. Så, det var det. Så kan konen godt accepteres. Og så piloten fra igen. Vi skal have noget højt af, vi tager gassen helt væk. Sådan der. Få lidt speedbrake på os. Så vi har one way in sight.
når vi kan spille den lidt mere under 240, lige for at få farten hen. Og vi kan give slat. Three greens, spoiler. Ja, og så kan vi have her, måske om spoiler. Flaps 15. Så er vi en lille smule under vores light slope, fordi vi er nemt for meget fart på. Så når vi lige får den under, så kan vi flyve lige ud, så trækker vi hastigheden af. Sådan der, trækker vi lige næsen lidt op. Så kan vi gerne tage hastigheden af. Flaps 40. Green. Lille små gas, vi kan godt trimme næsen lidt mere op. Sådan der. Lidt mere. 200. Skal vi også have sted. 100. 50, 40, 30, 20, 10. Sådan. 180 knots. Trust. Ja, og så kan vi bremse ordentligt sådan her. Vi kan flaps op. Sådan der. Så det kan godt lade sig gøre. Så nu er alle glade. Inklusiv svigermor. Tak fordi du har kigget med. Vi ses en anden god gang. On behalf of this crew and for all of us at Diamond Air Express, we appreciate your business and look forward to seeing you again soon on another Diamond Air Express flight in the future. Enjoy the rest of your day.